Godmorgen, Emil. Hvor har du sovet henne? Emil? Hvor har du sovet? Emil? Emil, har du sovet ind? Hvor? Hvad har du sovet i? What? Du har mange senge. Hvordan i alverden har du fundet det? Hallo? Godmorgen. Ja. Vågn lige op. Godmorgen, du. Det er en ny frisk dag, og vi skal i gang med en mission her. Du har sovet på... Emil, du har sovet på kirkegården. Nej, hvad har jeg? Ja, på kig, du har sovet på kirkegården. Har jeg sovet på kirkegården? Ja, du har. Nej. Prøv at se ned i det hul der. Det, ja, jeg vidste, du ville gøre det, jeg vidste... Nå, jamen, hold dig helt op. Wow. Du kunne godt lige have sagt, der var mange senge herinde, så kunne jeg da også have sovet her. Hvor blev du af? Emil? Okay, Emil, det var ikke sjovt. Det var ikke sjovt. Man leger altså ikke med Mikkels hoved. Nej. Man leger ikke med døde folks hoveder. Hvad, David? Vel? Ja? Var der nogen, der sagde en omgang fodbold? Ja, lad os spille fodbold. Hallo, du skal ikke tage den. Jeg ved godt, du har gået til. Så. Se, er du klar til de her finder her? Og ind i mål. Ja, jamen jeg ved det godt. Jamen jeg har også øvet mig en lille smule. Nå, hvad hedder det? Wow, Emil, har du kigget, hvad der er i det her? Emil! Har du set, hvad der er i det kiste her? Wow! Den tager jeg. Haps. Det er vist bedst, jeg holder den. Nå, du skal have lidt mere armor på, tror jeg. Det er nok en meget god idé. Og så tager jeg skjoldet her. Kan man ikke gøre det sådan? Hvordan gør jeg det her? Sådan. Godt så. Se, ser jeg ikke godt ud nu? Og sådan, mester. Du ligner noget, der kommer ned i et toilet. Ej, ja, det gør jeg faktisk. Ja, du ligner noget, der skal ned i toilettet. Kom, kom, det må være herude. Billedbøger. Spring. Woo! Bango. Hey, lad os tage sengene med hjem. Boom. Sådan. Godt så. Nå, er du klar til, at vi skal ud på opdagelse igen? Hov. Ej, ja, nu løber jeg ud her. Det kan jeg ikke. At man skal tage det seriøst, hvis der er en, som råber om hjælp. Ja, hvad så? Hvem råber om hjælp? Der er en bog. Hvor? Hov. Au. Emil? Hvad? Nej, nu er Emil ikke længere i blandt os. Emil? Emil, David? Er du vågnet op herovre? Hvad? David, jeg Emil? Er her. Hvad? Okay, hej kom Emil. Kom tilbage hurtigt muligt. Wow, okay, det var godt nok hurtigt. Havde du en eller anden se, den der bog der. Igen? Hvad? Wow, hvad er det? Der står help. Please keep the children safe. Det har da været en skole, tror jeg. Nå, jamen det er der ikke så meget at gøre ved. De er vist jeg døde. Ved, jeg fandt den her. Hvad det må være et tegn. Hvad nu det? Nej, hvad står der i den? Wow, oh my god, jeg blev lige helt... Ej, selvfølgelig. Du skal ikke prank med... Det kan man ikke, sådan noget. Nå, jeg har fundet slimeballs. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal bruge dem til, men de er meget gode at have. Det har det altså været en skole, så, eller sådan noget. Det ser godt nok lidt underligt. Wow, underligt. Har du fundet noget spændende? Nej. Nå, det her er altså en forladt skole. Hvad hedder det? Tror du, at vi skal prøve at løbe over og lede videre efter den der, inden det bliver der... Emil? Ser du det samme som jeg gør? What? Et skelet? Nej, det var ikke det, jeg tænkte på. Der er et hoved mere. Og ved du, hvad det vil betyde? Så er det her måske ikke Mikkel. Jamen, det var ikke det, jeg tænkte på. Jeg tænkte på, at det så må betyde, at lige inden Mikkel døde, ikke? Så er han fået udviklet et hoved mere af en alien, som gør, at han havde to hoveder, og så slog de ham ihjel. Det må vi hellere tage med. Ja. Det er alien beviser. Det skal være med på, til professoren. Skal vi prøve at løbe over og finde den der... hvad er det her? Nej. Emil. Det kunne også være, at det her var Mikkels hoved, jo. Ej, det var altså bare en joke. Det er altså et græsker. Ej, det ligner... Prøv at kigge ned, og så sæt dig ned samtidig. Ja, det ligner noget, der skal være i toilet nu. Du bliver bare der. Det er perfekt. Sådan. Godt, nu løber jeg simpelthen over og finder den her generator her, sådan så at vi kan få rent vand igen over ved bunkeren. Det tror jeg gør. Det er missionen. Hov, hvorfor kan lorten løbe? Ej, det var bare for sjov. Emil, det var altså bare en joke.
Nej, du skal ikke... Nå, hvad hedder det? Jeg skal altså have min, min boks igen. Jeg skynder mig lige ned og finder den boks der. Hvad har du? Hvad er det? Den skal du ikke kaste på mig. Nej, Nu løber jeg ned og henter min boks. Det må være lige herovre. Okay. Kom så. Yes, jeg fik den. Sådan. Godt så. Man skal huske, at man ikke skal placere boksen. Okay. Nå, men lad os bare løbe videre. Skal vi prøve at tage ned til det vand, der var dernede? Og se, om der var mere den vej. Nu har vi jo, nu er vi jo sådan set blevet lidt stærkere. Det kan jo være, der er dernede. Det ser altså ud til, at det stadig fungerer, alt det her. Sådan nogenlunde. Hov, her har vi været. Det er jo ikke her. Hvor er vandet henne? Det må være... Hvad med op i de her beholdere? Beholdere? Hvilke beholdere? Mm, hvad mener du? Dem her? Dem der? Det var herop. Det var herop. Så kunne vi løbe ned til vandet. Kunne vi ikke? Det var da ikke der, var det? Var det ikke her? Nu laver jeg en stige her. Sådan. Eller en trappe. Så. Det må være hernede, tror jeg. Fordi så kan vi nemlig løbe helt vejen ned til vandet. Og så kan vi svømme. Så. Nu skal de lige dø, dem her. Okay, hvorfor er der så mange zombier? Det var der da ikke sidst, vi var der. Der var der ovenikøbet nat. Hov, så jeg måtte slå dig. Bum. Bum. Hov så, sorry. Okay, jeg tror, vi skal den her vej. Tror du ikke det? Ser det ikke rigtigt ud? Eller hvad? Vi må bare prøve et forsøg. Ja, lad os gøre det. Vent, der er en genvej her. Man kan svømme ind i den anden beholder her. Vent, jeg svømmer den her vej. Ja, her, kom. Nå, vent, vi kan jo bare svømme op her og kigge. Nej, vent, det kan vi ikke. Vi kan ikke komme op her. Så må vi svømme den her vej. Det må være her. Wow. Der er et helt rum her. Emil! Hvordan slår vi den igen? Hvad er der den? Au. Jeg kan ikke komme op. Jeg er oppe. Hvad laver du? Emil, der er noget derinde. Prøv lige at løbe ind og se, hvad det er. Jeg prøver lige at deal med den her imens. En okay, jeg prøver. Boss. Åh nej. Au. Jeg står den ihjel nu. Jeg har den. Jeg har den. Hvad har du? Den der dimse. Jeg kan ikke dræbe den. Jeg dør. Nej. Lad mig komme ud. Nej, det var ikke med vilje. Nej. Jeg dør. Emil, jeg kom op. Emil, er du i live dernede? Kan du høre mig? Jeg ved simpelthen ikke, hvor den bossen er. Jeg har lige fået liv igen. Vent. Ej, jeg tør simpelthen. Okay, skal jeg komme ned? Emil, er du okay dernede? Jamen, jeg er helt fin. Bossen er her. Du forstår simpelthen bossen ikke, hvad det er, jeg har fundet. Au. Hvad er det, du har fundet? Jeg har fundet tingen. Har du fundet den? Ja, jeg har. Jeg slog den ihjel. Sådan. Vent. Men jeg har også sådan en her. Okay. Jeg kaster lige alt det her ud her. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge det hele til. Okay, jeg fik sindssygt meget ud af det her. Har du fundet den der, vi skulle bruge? Det er løgn. Okay, jeg kommer nu. Nej, altså, det er faktisk rigtigt nok. Okay. Hvordan ser den ud? Tror du, den stadig virker? Eller hvad? Kan du komme tilbage? Okay, jeg tager den lige med. Ja, skynd dig lige tilbage. Jeg har sådan en her. Jeg bygger en bro til dig. Sådan. Sådan er jeg på vej. Godt nok. Her. Ja, sådan. Jeg har den i min hånd. Wow. Sådan. Okay, nu skal vi egentlig bare ud igen. Uden at blive nakket af alle de her aliens vandbosser. Wow! Hvad? Okay, prøv at høre. Du kan bare svømme op herover. Ja. Nu skal jeg nok vise dig det. Jeg gør lige sådan, så vi kan komme op igen. Nu skal jeg lige se her. Sådan. Bum, nu burde vi kunne komme op. Se her. Okay. Der. Sådan, nu kan vi komme op igen. Okay, hvordan er den så? Wow. Okay, hvordan ser den ud? Lad mig lige se den. Kan vi bruge den overhovedet?
Water purifier. Use to purify water. Okay, perfekt. Nice. Godt så. Så skal vi egentlig bare tilbage til ham. Så skynd dig. Kom. Det bliver også nat nu. Nu skal vi altså afsted. Vi er travlt nu. Eller det har vi sådan set ikke. Altså, ja. Men det ville være godt, hvis vi kunne få vandet op og køre så hurtigt som muligt. Tror jeg. Tror du ikke også det? Yes. Kan du... Okay, det må næsten bare... Det er selvfølgelig den her vej. Det er bare langs vandet. Men der er bare monster over det hele. Vi fandt ikke andet i den by der, gjorde vi? Bingo! Bingo hvad? Nå, ikke noget. Nå, okay. Nå, der er godt nok mange monster. Jeg synes, det er lidt ubehageligt, det her. Jeg tror bare, vi løber. Okay. Det er godt, du har fakler med. Det er altså godt. Det er lige herovre, ikke? Det er lige lidt videre end det her hus, og... Emil? Kig. Ej, altså, den her. Men der er en kylling. Er det ikke det første tegn på et levende væsen, vi har set? Der er en creeper. Det er det første rigtige levende væsen på jorden. Ja. Hov, nej. Ej. Hvad? Nu bliver vi nødt til at holde begravelse. Jamen, hvordan gør vi det? Nej. Hvad? Vi må tage den tilbage til basen. Prøv at høre, hvordan har vi... Samler du fjeren op? Og kyllingen? Det har du samlet op, eller hvordan? Okay. Godt. Ja, vi tager tilbage til basen, og så holder vi begravelse i... inde i et hus. Eller sådan et værelse. Er det ikke bare det, vi gør? Jo. Hvis det virkelig betyder så meget for dig med den kylling. Bum! Au! Er det ikke helt ude ved vandet? Eller hvor er det henne? Det er oppe ved det her træ her. Det må det næsten være. Jeg kan huske, vi har sat et crafting table der, hvor vi ligesom kom ud. Så det må næsten være derovre. Herovre. Det håber jeg virkelig. Der er bare monster over det hele. Hvorfor skal det altid være nat? Ja, det synes jeg godt nok også. Det er altid nat, når vi skal lave sådan noget her. Det er da tumpet. Nå, okay, det er lige her. Det var ikke lige her. Hvor er det henne? Nå, det er hernede. Okay, der er bare rigtig mange monster. Pas på. Okay. Er du med? Wow. Ja. Sådan. Bum, au. Godt så. Så, jeg kan ikke lige komme igennem der. De kan komme igennem. Nå. Og kan de? Ja, men de kan ikke komme videre. De dør nemlig deroppe. Okay, godt så. Jeg kommer med ud nu, og så tester vi om det her. Skulle jeg blive bange, eller hvad? Altså, vi har en mission. Kom så. Ikke mere pjat. Nu skal vi simpelthen i gang her. Så. Det var ikke her, var det? Jo, det er her. Okay, nu skal vi simpelthen bare finde... hvad er det, han hedder? Han hedder Dwayne her. Bum. Okay. Der. Bum. Vi gjorde det. Vi har fået golden apples. Jeg tror... Ja, vi har fået vand. Okay, perfekt. Så har vi simpelthen vand nu. Det var da meget godt. Se, nu har vi sådan nogle her golden apples her. Det er ret godt. Godt så. Dem kan vi sådan set bruge til, hvis vi skal... Det kan være, vi kan bruge dem til at genopleve Mikkel på et tidspunkt. Ja, det kunne godt være. Nå ja, vi skulle holde den der ceremoni. Skal vi gøre det nu? Ja. Skal vi gøre det? Okay, hvis du placerer hans hoved lige her. Bum. Og nu genoplever vi ham. Er du klar? Sådan der. Bum. Godt så. Og vi skal bruge lidt af det der også måske. Vi laver lige nogle offringer her. Sådan der. Og nogle diamonds. Og nogle penge. Så. Tror ikke det er fint. Og så skal vi bare stå rundt om og danse. Er du klar? Wow! Jeg er ved! Emil? Emil? Hallo? Hvad laver du? Emil, hvor er du henne? Emil. Hvor er du henne? Hej, Emil. Hej, David. Vil du seriøst hellere have pengene og guldet frem for din bror tilbage? Var det det, jeg hørte? Nej, selvfølgelig ikke. Okay. Men Emil, jeg er ked af at må sige det, men jeg tror altså ikke, at det her det virker. Ja, jeg tror ikke, vi kan få Mikkel tilbage den, på den måde.
Desværre. Så må vi jo blive ved med at lede. Ja, men... Altså, det kan være, at vi på et tidspunkt finder en gylden elixir. Dufter det af Mikkel? Ja, det gør det. Er du sikker? Det synes jeg. Okay. Din næse tager aldrig fejl, det ved jeg. Oh, ja, men du ved også godt, de der rådne æggehørmer, han nogle gange slår en prut med, altså. Ja. Jeg synes, det lugter lidt af det. Jamen, så er det Mikkel. Det kan kun være Mikkel. Åh, altså. Jamen, hvordan i verden kan han dø? Det ved jeg ikke, men vi skal i hvert fald noget, og det er at få ham tilbage. Ja, hvordan gør vi det? Har du en plan? Nej. Jeg har en plan. Ikke den vej. Men jo, det er den her vej. Er det ikke det? Ikke den vej. Den her vej. Jeg har en plan. Nu skal du bare se her. Han står nemlig lige herude. Kan du se det? Lige her. Det er vores plan. Det er professor Hueøi. Han ved, hvordan man gør. Hueøi? Ja. Okay. Hej. Mit navn er David. Og jeg hedder Emil. Sig det lidt højere. Hva? Sig det lidt højere. Jeg tror ikke, han kunne høre dig. Og jeg hedder Emil! Au, mine ører. Okay, hold da helt op, hva? Nå. Vi leder efter... Mikkel! Mikkel! Ja, det var godt. Hvordan får man ham i live? Ej! Okay, jeg tror ikke, han kunne lide os. Hold da helt op. Ej, det var ikke godt, Emil. Okay. Hvad gør vi så? Går vi hen og spørger det? Okay, de laver noget, jeg ikke vil vide. Hvad sker der? Ej, har han lige stået og sig ihjel, eller hvad? Okay. Er det nu, hvor vi skal bruge de der golden app? Nej, okay, hold da. Du skal ikke spise den! Jeg troede lige. Nå. Okay. Hvorfor har jeg en til dem her? Men hvad? Nå, whatever. Okay. Så, jeg ved ikke helt, hvad vi gør. Men... Vi kan ikke få Mikkel tilbage, medmindre vi finder, sådan en genoplivningsgeneratormaskine. Det er rigtigt. Ej, når nu jeg tænker over det, den der boss, som stod og bevogtede den der dims. Ja. Kunne det være en af aliens? Jeg tænkte det samme. Det må da næsten være sådan en alien, vandalien. Så har vi altså oplevet rigtig mange aliens på den her ø indtil videre. Det må man sige. Jeg tror på aliens. Tror du på aliens? Yes. Tror du, vi er de eneste i verden, der tror på aliens? Yes. Professor Hueøi! Hueøi! Ej, det kunne godt være, vi ikke skulle spørge ham. Han virker ret sur. Ja. Jamen, jeg tror du ikke også, han tror på aliens? Okay, du prøver lige at spørge ham her. Hallo, professor Hueøi! Hueøi! Tror du på aliens? Jeg tror, han nikkede. Gjorde han ikke det? Han er altså lidt spøjs, synes jeg. Han er spøjs, lidt ubehøvlet. Ja, det synes jeg altså også. Han er lidt spøjs. Prøv at se. Nu hvor du ikke svarede, så gør vi sådan her. Ja. Så ødelægger vi hans farm. Eller den er allerede sådan lidt ødelagt i forvejen, men... Nej, ved du hvad vi gør? Hvad gør vi? Sådan her. Hvordan? Nej, det gør du ikke. Jo, det gør jeg. Du gjorde det. Nej. Nu tror jeg godt nok, han er vred. Det tror jeg. Hey, Emil? Prøv at drikke den her. Det kan være, at Mikkel kommer tilbage. Åh, hvor fint. Okay, det prøver. Ja, tror du ikke det? Så. Ja. Så. Nå, jeg tror ikke, han kommer tilbage. Ej, hov. Hey. Hov så. Upsi. Gør det ondt? Ah, hvorfor har du et guldsværd? Ej! Hallo? Her, der er guld! Au! Nå, du kan ikke slå mig! Ej, hey! Hvad sker der? Nå, det er weakness! Du er en alien! Hva? Nej. Jeg har hørt, man skal kaste kul efter aliens! David, det der er bare for sjov. Ah!
Jeg er altså ikke en alien, Emil. Hvad hedder det? Oh. Tror du, vi skal lægge os til at sove? Ja, det tror jeg. Ej, nu er det simpelthen nok. I skal altså ikke bruge mit værelse til den slags. Nu. Ja. Så er det nok. Ud. Også dig, Emil. Hej, hej. Godnat, ikke? Vi ses i morgen. Godnat. Hej. Hej.